Yes, godmorgen. Der er nogle mærkelige problemer med YouTube. Nu klokken er jeg ved at være 8 morgen nu. Så jeg tænkte på at lave sådan en liste. Jeg har de der John venter på bedre tid. Jeg har en mulig serie og sådan noget, fordi den afviser behandling og sådan noget. Så jeg vil lave sådan en liste. De videoer, der mangler, bliver uploadet, fordi så altså, jeg behøver så ikke at stoppe med at lave videoer. Så lige om Comsus kort ind. Det har ikke noget at gøre med det der kamera. Det er ikke det kamera, der ødelægger videoen. Fordi jeg også prøver at lave video med den her. Og jeg lavede video med den der. Så det er det samme så. Så er nødt til at have en liste med men vi gjorde den rækkefølge skal upload, for jeg har alle de der mærkelige serier, så kan skrive upload. Så YouTube. Så jeg ved ikke, hvad dag der dato er det overhovedet dag. Så den 18. 18. 15. Så det video jeg mangler. Jeg skriver bare nummer på videoen. 11897. Og så John venter på bedre tider. 5-8 5-8-0-6 del hvad? Del 407. John venter. Men det er klart, jeg går ikke helt amok nu og laver 30 videoer, men jeg kan ikke få dem uploadet nu. Men der er ikke nogen, der siger, at jeg skal ikke stoppe med at optage video, fordi der er nogle problemer med YouTube. Så jeg optager bare lidt video, og så har jeg den her liste her, så når YouTube engang virker igen måske. Så kan jeg uploade, og så gemmer jeg teksten. Jeg gemmer teksten. Jeg er nødt til at skrive en eller anden tekst også, jeg gemmer. Så har jeg en enkelt vlog. Enkelt vlog. Nå, så skal jeg skrive det omvendt 11. 11, 8, 9, 8. Skal jeg bare skrive nummer, jo. Så det er 11, 8, 9, 9. Og så 9, 1. Ja, 11, 9. 01, fordi 11.900 det nummer jeg har optaget. Og 1. To. Tre. Og 4. Så er 10 videoer, 11 videoer og 5. Så må gøre det på den måde. Der er ikke nogen, der siger, at jeg skal stoppe totalt med at optage video. Men det er så derfor, jeg har lavet sådan en upload list. Mangler, hvad de mangler. Men det betyder selvfølgelig ikke, jeg skal pludselig ikke gå fuldkommen amok i dag. Så jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde den her video. Kalde
problemer med et eller andet. Jeg finder ud af, hvad jeg gør nu. Klokken i hvert fald. Klokken er 8 om morgenen nu. Så derfor, der måske ikke kommer noget video mere. For jeg ved ikke, hvad jeg skal løse det her. Fordi der er ikke noget galt med min internet. Det er videoen, der ikke vil blive behandlet på YouTube. Har ikke noget at gøre med min internet og sådan noget, tror jeg.